Jeg er Wade. Og jeg er Skorpion. Og nu er vi begyndt på nogle nye ting, som jeg tænker, så kan det tegnetime. Sådan er det ikke lige tager en time, men det er lige meget. Vi vil tegne nogle ting, og vi vil starte med at tegne en banan, og vi har kun 15 sekunder til det. Så vi begynder... levende banan? Ja, en levende banan, det sagde jeg også. Men vi begynder nu. Tiden er gået. Godt. Vi viser jer først tegningerne i slutningen, fordi I kan ikke se dem herfra, så vi går op til kameraet i slutningen. Nå, næste ting. Nu vil vi tegne Phineas fra Phineas og Ferb på 15 sekunder. Og tiden begynder nu. Stop. Ikke mere. Ikke sammen mere. Og tiden er... Tiden... Ja, det er din egen skyld. Tiden er gået. Og til sidst vil vi tegne hinanden. Og det begynder vi med... Nu. Stop. Der blev færdig. Det gør jeg. Godt. Nu har vi så tegnet de ting, vi skulle. Så nu vil vi gå op, begge to, og vise, hvad vi har tegnet. Så vi går op nu. Og vi starter med at vise begge to. Vi starter begge to med at vise vores banan, der er levende. Her er min banan, der er levende. Kan I se? Her er min, og her er Skorpions banan, der er levende. Der står jeg skralder dig, hvis I ikke kan læse det. Og på min stod der, jeg klog en skorpion. Og nu vil vi så vise jer de billeder, vi har startet med at lave af Phineas og Phineas Ferb. Og Skorpion starter med at vise sin. Jeg nåede kun at lave hovedet. Ja, du skulle bare have tegnet hurtigere. Ja. Nå, så er det min tur. Jeg er nået lidt længere. Nå, her er min. Han er bare super sej. Her er min. Og nu vil vi så vise jer det sidste. Vi vil vise jer et billede af os selv. Og Skorpion starter. Af dig. Ja, af mig. Er det mig? Så stor noget er jeg ikke. Fint, okay. Det her er Skorpion. Og der står, jeg er dum. Nå, det var alt for i dag. Ja, alt for i dag. Nå, vi ses. Goodbye. Og hej. I skal huske at stemme på, hvilken video I synes, der er bedst i kommentaren. Nå, se vores video, for det til dig.